Ja, velkommen til et mindre filosofisk hjørne, del nummer 9. Og ja, den er blevet lavet, fordi jeg jo lige gik rundt i et par minutter, han har sagt, et par dage måske, et par timer, hvem ved. Og tænkte over, at nu har jeg ligesom beskrevet og fortalt lidt om mine møder med det, jeg vil kalde mine 7 forelskelser. En kærlighedsromancer der, ikke? Og så min 8. med Kutari, som er min seneste og min nye og min nuværende forelskelse for alvor. Sådan, ikke stormfulde højder, men berusende på en eller anden måde. Jeg er meget optaget af ham, men så gik jeg og tænkte, der er også så mange andre, som jeg ikke som sådan har været optaget af hele vejen igennem, og gerne vil læse dem helt i bund, i og for sig så meget man nu kan. Men alle mulige har rørt, som har rørt mig igennem min efterhånden over 20 år. Halvdelen af mit liv har jeg været optaget af det her felt filosofi. Så jeg har simpelthen allieret mig med en god bunke bøger, og jeg så jo, at det seneste upload er over en time nu, så det bliver jo værre og værre, så at sige, hvis det er, at vi veksler det værre i forhold til tid. Må vi se, hvor meget kvalitet der er i det. Men altså, jeg vil da gerne starte med at sige, at jeg fik den her engang af nogle encyklopædier i filosofi, ikke? 4 bind, ikke? Fra 1967 kom de. Jeg gider altså ikke tage dem helt derover alle sammen, men de er utrolig gode at have. Jeg har ikke brugt den længe nu her, fordi at den filosofi, der interesserer mig jo før der, så den er også meget angelsaksisk, vil jeg sige, de der encyklopædier, men de ser skide godt ud på regionen, det vil jeg sige. De ser rigtig godt ud på regionen. Så har du den her, den har jeg sgu da ikke rigtig fået kigget i. Tankens magt. Vestens idéhistorie, hele vejen ud, der er den der. Jeg mener faktisk, Hans Siggaard blandt mange andre har været med til at redigere det og skrive i den. Så er der sådan nogle som Politikens serie, ikke? Politiske idéer, ikke? Vi har en samme bolledej, engelsk og amerikansk filosofi. Og vi har fransk filosofi. Vi kender dem jo godt. Det er sådan nogle, man lige arbejder, når man starter på studierne. Fransk filosofi, så har vi nogle mere. Og så har vi den lille der. Politikens filosofi, den har fulgt mig lige siden. Jeg tror, det var en af de første, jeg købte. Så har vi Continental Aesthetics. Den har jeg brugt nogle gange, vildt inspirerende. Og vi har jo det her fantastiske værk, jeg også skal bare se her. På 5 bind, ikke, som starter dansk filosofihistorie, den danske filosofihistorie. Ikke? C.H. Koch har været med til at lave den her. Det ser vildt godt ud også på, og er vildt spændende at læse. Meget af det har jeg fået læst, og meget af det har jeg ikke fået læst. Så den her Encyclopedia of Philosophy står i en meget angelsaksisk, synes jeg, lidt kedelig i længden. Cambridge Dictionary to Philosophy. Vi har A Companion to Philosophy Religion. Vi har A Companion to Aesthetics. Vi har A Companion to Metaphysics, og vi har A Companion to Continental Philosophy. Og vi har så også en Continental Aesthetic Reader, antologi. The Continental Philosophy Reader, faktisk med tekster af nogle af de kære filosofer, vi tager dem hele vejen. Husserl, Heidegger, Jaspers, Sartre, Ponty, Debord, Gadamer, Levinas, Ricoeur. Vi har dem alle sammen, ikke? Og de kører bare derned, ikke? Det skal jeg lige kigge på et andet tidspunkt. Sådan der. Så har vi, jo, den er meget flot, jeg har faktisk ikke fået dem alle sammen. Vi har jo nogle utrolig flotte ting, som Carsten Friis Johansen har noget, jeg faktisk overvejer i oldtids filosofihistorie. Den europæiske filosofis historie, antikken. Lav lige en lille bog, så laver han sådan en ordentlig en der, og den er god, ikke? Så har vi C.H. Koch. Fortsætter den så med fra reformationen til oplysningstiden. Jeg vil sige, det er de bedste filosofihistoriebøger. De er også mega store, ikke? Så kan man tage nogle andre, der er jo masser af dem. Vi har Contemporary Political Philosophy. Kimlicka, introduktion, ikke? Det videnskabelige perspektiv, hvis vi er lidt mere over i videnskabsteorien, ikke? Humanistisk videnskabsteori. Nogle bruger nogen, der har fulgt med. Så fik jeg sådan en gang tilsendt fra Sokrates til Sartre. Og så kan vi have de her 2 her, der ligesom følger med den anden. Den franske er kontinentalfilosofiske, den angelsaksiske, vores tids filosofi. Den er meget god at komme ind i. Så har vi bare sådan, jeg ved ikke, hvor jeg fik den fra. Jeg fik den en af mine venner, tror jeg, eller en familiemedlem. Dictionary of Philosophy, den er lidt lille, ikke? Dictionary of Philosophy, endnu mindre. Og det er ligesom alt det på den ene side, ikke? Og kommer så bare lidt oversigtsværker. Så kan man tage den her lige fundet for nylig. Jeg synes, det er spændende at læse lidt om stoicisme for tiden. Fra tanke til mystik, det er jo sådan en antikvariat. Så fik jeg fat i sådan en her. Greek Philosophical Terms. Den er meget god at læse lidt i. Og så går vi så ind i Platon, ikke? Symposion. Phaidon. Det man skal læse, ikke? Alle de der dejlige dialoger der. Vi har staten jo, har jeg undervist i, ikke? Den findes jo på mange forskellige layout-formationer. Vi har, så har jeg lige fået den her af min chef, simpelthen. Virkelig flot.
Fælles samlede værker 1 og 2, de kommer jo bare derudad nu. Jeg får hele balladen, tror jeg. Det er helt utroligt, jeg får ikke læst dem alle sammen, men jeg vil meget gerne kigge nærmere på dem. Går vi så lige hurtigt videre fra Platon til hans elev. Etikken, ikke? Det lille forlag. Aristotle. Det er lidt den samme, den nikomachæiske etik. Poetikken. Statslæren har jeg også undervist i. Meget, meget spændende inden for politisk filosofi. Og så har jeg den her The Basic Works of Aristotle. Sådan en god en, ikke? Sådan virkelig tæt skrevet, ikke? Jeg kan sidde og bladre lidt i den her så på engelsk, som I nok kan regne ud. Så har vi jo også springer vi hurtigt videre til Plotin, det ene. En meget spændende lille bog her. Hvordan han ligesom på mange måder overfører det platoniske verdensbillede til den kristelige tænkning. I hvert fald ifølge Augustin, altså I kan jo se om Guds staden er undervist i for den 19. til den 22. bog. Der er mange bøger, ikke? Den ene kirkefader, en helgen, Sankt Augustin, og vi springer meget hurtigt over i samme dur. Aquinas meget senere, jeg har ikke fået læst så meget end den her, det må jeg tilstå. Cobblestone, som man også lige skal lure på, så springer jeg bare lidt rundt her. Så tror jeg lige, vi skal have noget Spinoza, springer langt op til rationalismen. Vi er helt oppe omkring 1600-1700-tallet, ikke? Der har vi sådan en lille en af Svend Erik Stybe, Spinoza, en meget lille bog. Vi har den her klassiske serie her, Spinoza and the Ethics, det er altså hans bog Etikken. The God of Spinoza, Philosophical Study. Spinoza, Ethics, og de må huske, det er jo Deleuze's konge her, ikke? Der har vi den faktisk, Etikken. Den findes faktisk på dansk, ikke? Det er jo utroligt spændende. Den er skrevet ligesom sådan noget axiomatik, altså matematik, med følgesætninger og læresætninger, beviser osv. Den skal jeg lige have fat i, den skal jeg lige læse en gang til. Så har vi, så kommer vi lige over på den anden side, så har vi John Stuart Mill, Utilitarism, Nytteetikken. Vi har jo Rawls, den er kommet på dansk også, A Theory of Justice. Og så har vi også over i videnskabsteorien Feyerabend, jeg synes det var spændende. Against Method, Kuhn, vi kender paradigmebegrebet, Thomas Kuhn, videnskabens revolutioner. Går lidt længere tilbage, så har vi jo Berkeley, ham biskoppen der, principperne for den menneskelige erkendelse. Det er også for et lille forlag. Vi har lidt om Berkeley også, jeg fik skaffet mig, fik lige lidt udlænd på. Alfred Ayer, nu synes jeg ikke var så fed. Det er ikke lige mig, der har sagt sprog, sandhed og logik. Det er også undervist i. Og her John Locke jo. Han er jo inspirator til den amerikanske uafhængighedserklæring. Der er rigtig mange spændende ting i. I kan se, jeg har faktisk fået læst en del i den. Meget spændende. John Locke, en lille bog om Locke. En lille bog. Svend Erik Stybe. Ja, David Hume, det er jo også en af, som Deleuze holder meget af. Politik og æstetik. Ikke lige den her bog måske. Så har en meget lille en af Descartes om metoden. Den måtte jeg også lige kigge i klassiske tænkere. Den til, der hedder klassiske tænkere. Springer vi selv over til Karl Popper, jo. Kritisk rationalisme. Videnskabsteori. Han har jo lavet de her 2 mobbedrenge her. Det åbne samfund og dets fjender. Platon, Hegel og Marx. Den er også... Den har jeg faktisk læst rigtig meget. Prøv du selv at se. Jeg har læst rigtig meget. Så der synes jeg, den er rigtig god. Så det var lidt kedelig i forhold til falsifikationismen. Jeg kan sagtens se pointen. Men som tænkning var det ikke så interessant i længden. Måske som metode. Så har jeg jo vist de her serier et par gange i EOC. Der har vi jo Hobbes, Dewey, Pascal, G. Moore, Berkeley, Karl Marx, Augustin, Thomas Aquinas, historikerne, og John Locke også, ikke, i den her serie. Kan vi stille der? Og så har vi også en anden serie af de store tænkere. En anden serie med nogle andre. Aristoteles, Leibniz, Hume, Kant, Stuart Mill, Platon, Descartes, Spinoza, Hegel og Bergson. Og det er jo uddrag af tekster af dem. Det er super vigtigt at huske på. Springer vi selv et andet sted her. Så kommer vi nok til. Som jeg sagde tidligere i forbindelse med Heidegger, Dan Zahavi, Fænomenologi, en lille god bog, rigtig god indføring. Dan Zahavi tættere på, Husserls Fænomenologi, ny revideret udgave. Der har vi Husserl selv, det var jo en af dem, jeg lurede lidt på, dengang jeg læste på universitetet. Jeg kan jo se, jeg har jo været der, jeg har jo virkelig meditationerne, de kartesianske meditationer, en indledning til fænomenologien, det er jo Heideggers lærermester. Her er også Fænomenologiens idé af Husserl. Springer vi videre over i en anden form for fænomenologi, så har vi jo kroppens fænomenologi, ikke? Kroppens fænomenologi, det er jo kun i uddrag af den helt store på fransk, ikke? Så har vi sprogets fænomenologi i moderne tænkere. Det er også spændende, der er mange, han er fantastisk at læse også, med politik, det må man sige. Så var der Løgstrup der, Svend Andersen, Løgstrup. Og så var den der opgør med Kierkegaard, ikke? Af Løgstrup. Plus den etiske fordring selvfølgelig, i en gammel hardback, jeg fandt. Skide godt. Skide godt gået. Jeg springer lige hurtigt frem, fordi der er mange. Så har vi jo, hvis vi går lidt tilbage til den tyske idealisme der, det er lige omegnen af Kant og så videre, mellem Kant og Hegel og sådan, der har vi jo Fichte.
Forsøg på en ny fremstilling af videnskabslæren. Jeg fik aldrig rigtig læst mig, det fik det vil jeg sige. Så skal lige lidt væk med det. Og så har jeg en, der hedder Imagination and Reflection, Intersubjectivity, Fictis Grundlage. Så får vi så den her Schelling her, den er meget spændende. Den har jeg jo læst i et par gange, den skal jeg lige læse en gang til. Om den menneskelige frihedsvæsen. Det var ham, Kierkegaard var nede og lytte til. Så har vi The Later Philosophy of Schelling, den skal jeg også lige læse på et tidspunkt igen. Og så går vi så over i den store dreng, ikke? Lige til ham med. Det er meget spændende, at vi har Thomas Mann. Thomas Mann har skrevet en bog om Schopenhauer. Skal jeg lige kigge på den der? Jeg kender jo en, som er meget optaget af Schopenhauer. Schopenhauer on the Character of the World, The Metaphysics of Will. Kigger vi lige på. Og så har vi Søren så også en om Schopenhauer til af Copleston. Jeg lige den, gider ikke læse. Og så tog jeg dem først på engelsk, ikke? De to der, ikke? Verden som vilje og forestilling, som jeg nævner i forbindelse med Nietzsche. Og så kommer den faktisk på Gyldendal. På dansk. Jeg har fået læst mig så meget ind i det. Men jeg har gået en lille smule ud på den. Kan vi se en gang. Den er sgu ikke dårlig. Jeg tror lige, jeg lægger den herover. Så skal I bare se. Sådan der. Godt, hvis vi så lige tager en bunke til her. Ja, så kommer vi op på lidt noget tættere. Det er jo nogle af drengene. Det er jo de store drenge her. Adorno og Horkheimer. Oplysningens dialektik. Filosofiske fragmenter. Og den er jo interessant, fordi de sætter sig ned under 2. verdenskrig og gennemtænker, hvordan det kan være, at verden udvikler sig til sådan en barbari der i fornuftens navn, ikke? Så de prøver at lure bagsiderne af og sådan nogle ting, og det er så virkelig stærk læsning. Jeg har virkelig, hvad er det? I den oplyste verden er mytologi gået ind i profaniteten, tilværelsen, den numinøse karakter, brutale kendskærninger, så det er meget hårdt sprog. Meget hårdt sprog. Der var så Kierkegaard, konstruktionen af det æstetiske. Og der siger han jo, at Adorno mange ting. Han siger jo blandt andet, at man skal bare holde øje med Kierkegaards begreb om inderlighed, fordi når Kierkegaard han ikke ligesom kan komme videre, så råber han inderlighed ifølge Adorno. Han tager meget hårdt på teksten, det må man sige. Så er der den her, som er jo en indirekte kritik, eller direkte kritik måske af Heidegger. Enligheden, jargon, kan man godt lige lure på en gang imellem, når vi snakker om enlighed hele tiden. Om den tyske ideologi godt nok, men alligevel, man kan sagtens bruge den i forhold til i dag, at vi skal være enormt enlige og så videre. Hvad vil det egentlig sige? Nå, så er der den her, den har jeg ikke fået læst. Marxisme og revolutionær teori. Marx og Engels. Den har jeg ikke fået læst. Jeg har ikke fået læst Kapitalen. German Ideology har jeg heller ikke fået læst. Marx har ikke fået læst så meget af, det må jeg tilstå. Så kommer vi over i. Han lever jo stadigvæk Jürgen Habermas. Og der er vi jo lidt i tvivl om vi er over i sociologien eller i filosofien stadigvæk. Men jeg måtte læse. Jeg fik fat i Jens Glebe Møllers lille indføring. Den er god nok. Og det her har vi en om Habermas, der ikke fået læst. Den menneskelige naturs fremtid. Diskursetikken. Det lille forlag. Politisk filosofi udvalg. Troels Nørre, synes jeg er en god indføring i de store værker af Habermas og system- og livsverden. Vi har den jo her. Selvfølgelig kun et uddrag. Den er 1100 sider oprindeligt. Teorien om den kommunikative handling. Jeg har for Søren der undervist i den anden mellembetragtning. System- og livsverden. Livsverdenskonceptet og den forstående sociologis hermeneutiske idealisme. Husk første gang jeg støder på Habermas, men jeg forstår simpelthen ikke noget af det. Og jeg blev lidt mopset, fordi det jo handler om kommunikation på en eller anden måde. Men lad det nu være. Så er der den her. Den er en god kommunikativ demokrati. Solid. Meget flot. Respekt. Nå, Basson burde jeg have læst noget mere af. Jeg har ikke så meget. Latteren. The Two Sources of Morality and Religion. Han har også uden tvivl skrevet rigtig meget andet. Det ved jeg jo bare gennem mine møder med Deleuze allerede. Så det skal jeg ved lejlighed af fremskrive. Man kan ikke nå det hele. Så har vi jo Ricoeur. Jeg kan huske, Peter Kemp allerede på det tidspunkt talte meget om Ricoeur. Det er en flot bog. Praktisk visdom. Det er formentlig om Phronesis-begrebet også. Det gamle græske Phronesis-begreb. Jakob Dahl Rentoff. Prøv at gøre filosofi. God indføring. Så har vi en introduktion også af Peter Kemp. Tid og fortælling. Og nu vi snakker om narrativer, ikke? Prøv at se. Time and Narrative. Paul Ricoeur. Det skal jeg lige lure lidt på også. Så. Og så har vi nogle tekster af Paul Ricoeur. En hermeneutisk brobygger. Så vi ser, om den går. Tid og fortælling. Den trefoldige mimesis. Og han er altså også god. Han er også spændende, Ricoeur. Og det kan jeg huske, den havde vi, mens jeg læste med Peter Kemp. Fra en tekst til handling. En antologi om hermeneutik. De går også lidt død på hermeneutik, det vil jeg sige. Så skal vi over i en af de kendte drenge der. Vi kan jo starte helt vildt underligt med Sartres lille bog om antisemitisme. Skal jeg måske til at have frem igen? Jeg ved det ikke. Nej, jeg kan godt lige kigge lidt på den. Her er han igen, Jakob Dahl Rentoff. Jeg tror, han er nede på RUC. Frihed og etik i Sartres filosofi. Den synes jeg var rigtig god. Den har jeg læst en del af.
Eksistentialisme og humanisme, det er jo klassikerne, ikke? Sartres lille lækre bog her, kommet på Hans Rejsels forlag. Kritik af den dialektiske fornuft har kun en meget, meget lille dansk udgave her. Den gamle en, ikke? Tynd. Så kom den så, fandt jeg den her på engelsk, ikke? Critic of Dialectical Reason. Pænt stor mobbedreng, ikke? Og så har vi den her Being a Nothingness, som jo så er kommet, skal vi se her. Så skulle lige lægge den der, vi kan også kritik af den dialektiske fornuft, det skal jeg også lige kigge på. Værner intet. Utrolig flot, men man bliver lidt bange, når man åbner den. Prøv lige at se engang. Prøv lige at se engang. Og det bliver ved, sådan ser det ud hele vejen igennem på sig. Det er en utrolig bog. Den er jo skrevet under 2. verdenskrig også, og den ikke lige sådan, man siger lidt for sjov, at det er mange sider den på her i år. Det er cirka 500 sider om intet, ikke? Det plejer at være en klassiker, hvis man skal lave en icebreaker, når man skal undervise. Den er meget god. Den kan jeg også lidt over. Og så har vi så en mester også, en meget interessant fyr. Han er også død for ikke så lang tid siden. Nemlig, helt svedig af alle de her bøger, ikke? Jacques Derrida, Of Spirit, The Heidegger and the Question. Det er hans læsning af Heidegger. Han er meget inspireret af Heidegger. Her har vi hans læsning af Husserl på dansk. Stemme og fænomenet, den har jeg læst. Den måtte jeg have fat i. Religion, den er super god. Sammen med Vattimo. Et seminar, de holder her. Redigeret også antologi. Jeg ved ikke om Gadamer eller stod der. Det er der med til at redigere dem sådan. Og ja, så har vi så en af hans rigtig store bøger. Of Grammathology. Om grammatologien. Den der skal jeg lige ud på igen. Så har vi nogle af de her Writing and Difference. Om skrivning og forskel. Jeg skal også lige kigge på. Jeg kan godt se, at jeg skal til at kaste mig ud i det i dag. Margins of Philosophy, den har jeg også kigget i på gangen. Den tror jeg også lige tager på det her. Selve noget som er sjovt. Så hvad nu? Nå, lad den nu ligge. Inventions of Difference, en bog om det er da. Det er hele forskelstematikken, ikke? The Chain of the Mirror, Derrida and the Philosophy of Reflection, Gashi. Og så har vi jo hans lille, utroligt spændende bog, også fra det lille forlag, som hedder Difference med A. Det er en anden art forskel, han studerer, en urforskel eller sådan noget. Så ligesom nærmest er, jeg vil ikke sige autopoetisk, det tør jeg sgu ikke sige, men ligesom den genererer mange forskellige typer af forskelle også på det mere semantiske niveau, kan man sige. Det var vist alle dem der. Så har jeg så lagt heroppe i hjørnet, alle dem jeg ikke har fået læst nu, som jeg rigtig gerne vil læse. Og nogle af dem har jeg faktisk fået læst. Radical Hermeneutics, Sexual Love and Western Morality, A Philosophical Anthology, om kønsbegrebet, sexbegrebet, filosofiske forskydninger, Lyotard, viden om det postmoderne samfund, om det sublime, Lyotard, The Different, Lyotard, den skal jeg lige have. Så har vi Radical Passivity, radikal passivitet, ikke? Levinas pension, Agamben, skal vi lige også kigge på. Så har jeg en ordentlig stak derovre nu. Agambens litteraturfilosofi, den synes jeg var rigtig god at læse. Den blev jeg rigtig glad for. Den kom på dansk også. Utrolig god bog. Potentialities, den er ikke helt fået læst ordentligt igennem med Agamben, men altså det er en italiensk filosof nu lige nu, som virkelig rykker, ikke? The Man Without Content, Agamben. Stanzas, The Coming Community, translated by Michael Hart. Så kan man ligesom få det til at hænge sammen. Der er nogle af de store drenge, der rykker på tiden. Hvor har vi den henne i øvrigt? Skal vi lige over have fat i der også? Jeg glemte jo helt Wittgenstein jo, for sådan. Wittgenstein og religionen, den fik jeg lige fat i ved lejlighed. Wittgensteins Later Philosophy. Vi har jo hans Tractatus Logicus Philosophicus, den tidlige Wittgenstein, og filosofisk undersøgelse, som jeg så har undervist en del ud fra. Mange af paragraferne, og så Wittgenstein The Philosophy of Religion, fordi jeg havde en længere periode, hvor jeg var meget optaget af religionsfilosofi. Men der var ikke rigtig nogen forlag, der ville udgive den bog. Men jeg giver ikke helt op. Og så kom de her så. Imperiet, den skal du læse. Den skal du læse, hvis du ikke har fået gjort det endnu. Utrolig god. Michael Hart, Antonio Negri, den har jeg gudskelov fået læst. Og så har vi Multituden, ikke? Den har jeg ikke rigtig fået læst igennem igen. En super hardback. Lægger den lige over. Jeg får aldrig rigtig læst den ordentligt igennem. Det gør ikke noget. Jeg synes jeg lige at tage nogle af dem, som jeg godt også vil nå at læse lidt. Strukturalisme, en antologi. Vildt god bog. Almen semiotik. Ja, vi har jo Schleiermacher igen her. Vi har Karl Jaspers introduktion til filosofien. Meget spændende. Den fik jeg læst. Philosophy as a Way of Life af Hadot. En slags lille filosofihistorie i bogen. Philosophy and Non-Philosophy since Merleau-Ponty. German Philosophy since Kant. Since Kant. Hvad fanden gik der efter Kant, var? Ja, det går vi helt op dertil.
Ja, der er de alle sammen. Og så har vi den her Philosophers on Education. Der er nogle interessante bemærkninger, hvis man har optaget af læringstemaer og begreber og sådan nogle ting, og så filosoferne er stor. Vi har Sokrates, og vi har Aristoteles, vi har dem alle sammen, Augustin, Descartes, Hobbes, Spinoza, Locke, vi har Tordenskjolds soldater, ikke? Leibniz har jeg ikke fået hentet ned, det må jeg undskylde, men altså hans monadologi, læren om monaderne og så videre. Vi har Rousseau, har jeg heller ikke fået hentet frem, Hume, vi har selvfølgelig Hegel, vi har Nietzsche, vi har Mill, vi har Marx også, Dewey selvfølgelig er en af de største, ikke? Kendte. Ja, den får jeg ikke læst ordentligt igennem. Og så er vi ved at være ved vejs ende, for der er også nogle af de bøger, jeg ikke fik læst ordentligt. Det var dengang i min Heidegger-tid. Being in God and Aristotle and Heidegger. Derovre den. Den fik jeg heller ikke læst. Michel de Certeau, The Mystical Fable. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den. Og Certeau, jeg troede, den var god. Men det burde være lidt. Michel Serres, Genese. Og lige lurer på den gang til. Black Holes købte jeg simpelthen, fordi at Deleuze henviste til den. Når nu han arbejder med... Det er med lysårene, der er regnet ud forskellige lysår, det betyder. Når nu han arbejder med de der sorte huller, på lidt engang, jeg ved, de bliver inspireret. Jeg er sikker på, at de bliver inspireret af sådan her. Det er meget flot forside. Jeg skal kigge på en gang til. Så fik jeg læst den her godt og grundigt igennem, den slår mig helt ud. Altså Forførelse af Baudrillard. Hvis du ikke har læst den endnu, så skal du lige tage dig sammen og læse den. Krystallens hævn. Baudrillard er også virkelig en totalt fantastisk person. Du kan se den her også lille lækre bog. At glemme Foucault. Om Baudrillard, ikke? Den er helt vildt god. Den vil jeg også lige kigge på lejlighed. Og så har vi en critical reader her, redigeret af Dr. Kellner om Baudrillard. Og den her er jo interessant, men jeg synes, den er lidt kedelig. Hans Jonas, ansvarets princip. Jeg tror ikke, den er som sådan kedelig, men altså, hvis man er meget optaget af ansvarstemaet i dag, og hvem er ikke det, når det kommer til stykket, så kan det være en rigtig god filosofisk vinkling på det tema, som alle synes er utrolig vigtigt. Det vil jeg heller ikke lige gå ind i nu og sige, at det ikke er. Så har vi så sidste del af stakken her. Ja, det var også den der Zen and Western Thoughts. Det var den gang, man havde det der. Og Masao Abe her, skal vi se her. Zen is not a philosophy. Zen and Western Thoughts. Zen and Nietzsche. Det var meget sjovt. Emptiness is suchness. Jeg må nok lære mere østerlandsk, end den er vesterlandsk orienteret. Men lad nu ligge. Religion and Nothingness, den var godt nok også voldsom. Jeg har forsøgt en gang at prøve at lave nogle koblinger mellem østerlandsk og vesterlandsk filosofi. Så nu har jeg ikke taget hele det bibliotek med fra alle mine østlige bøger med zen-buddhisme, Dogen og Shubagensho og sådan ting. Men det var en gammel drøm, jeg havde. Theology and Difference, The Wound of Reason, ja, den er også en god måde at læse ind på. Det er jo selvfølgelig også om Derrida og mange af de andre, Husserl og Ricoeur faktisk også med her. The Kantian Opening. Ja, der er mange veje til Rom, han har sagt. Så Theory of Religion, Bataille. The Accursed Chair, Bataille. Accessor om George Bataille. Jeg har ikke rigtig fået læst. Det er jo en god flok danskere, som har... prøv at se her, Pierre Brandt. Har vi altså tilbage i 1994. Heterologi, en semiofenomenologisk refleksion. Sverre Raffensø er også der. Grænsen til uomgængelig omgængelighed. Grænsen problematik hos Bataille og Foucault. Man får altså respekt, ikke? Asger Sørensen er der også at tage fat om ondhedsråd. Jakob Dahl, Rentoff, selvfølgelig Sartre og Bataille. Det er dem, jeg lige kender umiddelbart. Så nogle oversættelser, typisk Bataille, fascismens psykologiske struktur. Bataille har jeg ikke fået læst så meget endnu. Måske skal jeg kigge lidt på ham også ved lejlighed. Men det er jo alle de andre, altså plus så mange mere, jeg ikke har fået nævnt, og man kan jo sådan set blive ved. Jeg skal lige holde øje. Men altså samlet set, så har de jo på mange måder påvirket mig også mere eller mindre. Alt det, jeg lige har prøvet at vise i bogform her, så sådan bare det lige, jeg synes lige, jeg vil ikke råbe stort med, jeg vil bare lige vise, ikke det som blære name dropping, bare lige vise, at der er mange andre, selvfølgelig uden tvivl, som væver sig ind i forhold til min forelskelse og min interesse og min optagethed, min fascinationer i lige de her 7-8 store kærlighedsfænomener, som jeg har forsøgt at skildre her i forhold til et mindre filosofisk hjørne, part 1, del 1 og op til 8. Det her, det var så 9 her. Hej.